Goddag, jeg hedder Basco 5, og du er i min atelier i Nørrebro. Jeg er nok mest kendt for min gadekunst, men jeg laver også malerier og vægmalerier, alle mulige forskellige. Og i dag skal jeg præsentere ord med B. Og vores første ord er bedømmelse. En måde, jeg bliver bedømt på, det er, at folk river mine plakater ned, efter jeg sætter dem op. Så det føler jeg lidt, at de bedømmer mig på den måde. Bogstaver. Biografi. Jeg tror, jeg prøver at vise min biografi gennem mine værker, som jeg satte op på gaden. Det er et lille stykke af min historie, og hvad emotionelt jeg går igennem på det tidspunkt. Så hvis det er nogen, der skærer sig, så er det sådan, jeg er lidt i pain, og hvis det blomster og sidder, så er jeg lidt glad og sådan noget. Balance. Barok. Berører. Jeg har en ting, når jeg er på museum, jeg elsker at berøre ting. Jeg elsker at røre på ved malerierne og ved skulpturerne og sådan nogle ting, men selvfølgelig det må man ikke. Men jeg kan godt lige at røre ved ting. Branding. Så er det Balan. Og han laver sådan nogle sorte hvide billeder. De er meget specielle. Jeg synes, det er meget inspirerende. Han lavede også en musikvideo for deres Antwerp, dem der fra Sydafrika, som jeg blev meget inspireret af. Jeg kan godt lide, de har lidt fuck dig-agtigt. Cut! Reset! Basquiat. Den næste er body art. Banksy. Den næste, det er billedkunstner. Og det er fuldstændig. Med billedkunst for det meste arbejder jeg med vandfarver og sort tus. Så det er sådan, alle mine værker sådan set starter. Jeg synes, det er fedt. Det er hårdt. Der er ikke altid så meget penge i det, men det er dejligt. Bedragende. Og en måde, jeg bedrager på, er, at hvis jeg skal lave noget voldeligt, ligesom nogen, der hugger hovedet af en fugl eller andet, så snyder jeg lidt og laver det rigtig sødt og gode farver og bløde linjer, så folk ligesom accepterer det ind i øjet. Men så når de kigger på det, er de ligesom, okay, han hugger hovedet af den der fugl, og der er blødet det hele. Men det er ligesom, at de accepterer det på en eller anden måde. Så jeg bedrager dem med at sætte noget volley, men så sætter jeg noget rigtig sød ved siden af, så de ligesom accepterer det, i stedet for at være sådan, ah, det er klamt. Billedsprog. Bramfri. Det næste er bagvej. Bauhaus. Breik. Breik. Jeg har en rimelig kendt maleri, hvor der er en, der brækker regnbuer ud. Og den handlede lidt om, hvordan det er svært at lave noget kreativt. Det er ligesom, man skal virkelig få det ud, men når man får det ud, så er det smukt. Og det er bræk regnbuer. Bullshit. Blomster. Jeg lavede en række malerier, som handlede om blomster. Der er en med blomster. Så jeg blev meget fascineret af planter. Og lavede en hel masse billeder med planter og undersøgte blomster og sådan noget. Jeg synes, de er meget smukke. Og min kæreste kan også virkelig godt lide, når jeg sender hende blomster en gang imellem. Berømtheder. Blændværk. Betragtning. Barndom. Jeg tegnede virkelig meget lige siden jeg var måske 5 år gammel. Og elskede det. Og jeg kan huske, da jeg var i folkeskole, var det ret tit, at de andre bestilte tegninger fra mig. De sagde, vi vil gerne have, at du tegner 5 tanks til os. Og så tegnede jeg 5 tanks, og så det næste værd. Kan du tegne 2 skib? Okay. Så jeg var altid god til at tegne. Det var en ting, jeg altid var god til i min barndom. Det er det.